Jeg var lige blevet færdig med at lave Kongebanen. Og så kom der en producer over fra Centroba, der hed Sarita, som jeg aldrig har mødt eller vidst eksisterede. Hun kom over og sagde, hej, jeg hedder Sarita. Vil du ikke gerne lave en eventyrfilm? Jeg har altid haft den her drøm om at lave noget, som bruger det overnaturlige som et meget, meget, meget stærkt element i en film. Jeg synes, det er noget af det mest fantastiske og mest befriende, at man går ind og ser en film, der handler om spøgelser og monstre og væsner og alle mulige magiske ting og kampen mellem det gode og det onde. Vi har 650 computerskud i filmen. Det er jo vildt, vildt mange. Sindssygt mange. Det er jo mange flere end Jurassic Park. Det er jo helt fantastisk, så man er jo på toppen over at få lov til at virkelig prøve det her eventyr. Så det er fedt. Man er transporteret til en anden tid, og man er transporteret til et andet sted. Det er bare skide sjovt. Det er derfor, vi laver film. Jeg ved ikke, hvad det var ved det der eventyr. Jeg tror i virkeligheden altid, jeg har været lidt af en eskapist. Jeg har altid elsket det der med at flygte væk i en anden verden. Men jeg synes også, det er ret skønt. Jeg har engang med at bare kunne sætte sig ind i en biograf og forsvinde et par timer. Det, der er så fantastisk ved at lave noget, der er overnaturligt, det er, at det spirituelle element er stærkt. Det spirituelle element er ofte stærkere end hverdagshistorien. Det handler om døden og livet efter døden, og hvordan man tager kampen op.